Hallo og velkommen til. Jeg overvejer lidt, om jeg skal være med at lave de her introer. Fordi jeg tror, at folk ikke rigtig gider at se mig alligevel. Men jeg skal prøve at gøre det kort. I dag jeg spiller med en Ufi. Vi spiller bare nogle helt normale games. For et par wins. Det er hyggeligt. Og det får jeg nogle clips af her. Yes. Psst. Kodekønne inde i itemshoppen. Så er I bare søde. Men kan du lige tjekke, hvor den er der? Som vi ser på. Okay, godt. Det er ikke så stort område, men det er stadig stort. Ej, vi skal lige ind og finde. Det er da meget sjovere. Vi skal det gemmeleje. Oh my god, shindig. Yay! Min daily challenge er play with a friend. Ej, det var en dejlig nem. And you got a friend in me. You got a friend in me. Hvor er det fra? Got a friend in... Det er sikkert en Disney-sang. Ja, det tror jeg også det er, men hvilken... Ja. Nej. Jeg må lidt gå ud fra, den er deroppe, ikke? Ja, den er ikke. Eller sådan inden det her, måske? Ja, det tror jeg. Så lad mig da være, mand. Det hedder ham, der keder sig med en autosniper. Der. Men så turde han ikke mere, for jeg havde en sniper også. Okay. Den kommer jeg, mand. Kom. Han har et lige skin på nu. Okay. Der er ingen match. Han har en combat, det er veldig. Jeg skadede ham i hvert fald. Den. Ja, jeg kan lige prøve at finde den her. Der er jo noget døde derovre. Hvad fanden er den? Hvad er den? Har du fundet den? Her. Og der. Jeg kommer over. Jeg kan gamle den. Her. En nok her. Jeg går og tager ham, der er skadet. Nå. Fi. Nå fi. Den er for mig. Hvad er egentlig? Ah, dang it. What? All, how do you feel about bandager? Okay, tippet til det der, den der fortbite der. Det er, you are a long, long way from Lonely Lodge. Nå, fra, på den vi lige har fundet? Nej, den der, det står. Nå, der. Det kunne vel også passe på den? Ja, det kunne nemlig også. Stod der ikke, you are a long way from Lonely Lodge? Jo. Den er i Lonely. Er det? Åh, jeg er hovedet så. Åh, shit. Jeg kaster lige en nation til dig. Jeg ved ikke, om de rammer. Gjorde de ikke. Er du Gucci, eller? Nej, jeg førstede ham der. Nej. Jeg prøver at noskode ham ind. Skal det? Jeg begynder på mig, på mig, på mig. Nej, han er stadig nok ham der, what? Kommer han smidt med. Jeg vil også heals. Det giver ingen mening med det tip. Nå, nå. Med tip? Med tip. Drap det endda. Nice. Nå, der. Han er hvid. Han er død. Kæmpe hos. Nice. Er der en her, eller hvad? Ja. Der er nogen til den her, bror. Åh. Det var helt det. Må løbe ind i forest. Ouch, jeg kom til at have min... Ja, jeg går sammen. Det er lidt til dig her. Helt perfekt video. Det faktisk have været lige at lade være med at reap. Vente indtil han kommer alt for tæt på. Og sniper på afstand. Oh, han er nede. Kom ind til ham. Nice. Han kommer ikke nu til dig på. Han er død. Nice. Jeg kommer op til dig. Ja, ja. Connecter vel i, så det bliver lidt. Hvad så? Jeg var et tredjedel sekund fra at skyde en rocket sted der, og så kommer der bare en væg lige foran mig. Hvor? Det har været kønt, hva' Nufi? Hvor mange matcher har du? Han peaker med en autosniper på. Jamen, er autosniperen lige. Der er en ramt. De har begge to en heavy sniper. På vores gamle sted. Lige før. Om det her tog lidt forhold damage.
Så er det jo dig, Kønne. Ja. Jeg bruger bare AFG, jeg forstår. Ja, jeg har brug for det her, Kønne. Du... Kan du matche det her? De begge to er oppe. En har meget lidt liv. Rampen en, man rocker. De begge to er oppe. Nej, jeg havde sgu have ladt den inden, men jeg havde fået den i. En knocked. Ja. Nej, han er low. Han er low. Nice. Puh. Easy claps. Easy life. Kønne, spam build! Som okay, de har tryhardt okay. Via. Yes, ja. Så... Kun ramper. Jeg er i gang. Ja, de tænker bare, what the fuck. Tag vi til det der. Big boy. Mm-hmm. Gang moves. Men du blev ikke snipet den her game. Jeg blev ikke snipet, og de havde sniper. Det er rigtigt. Begge to, det er faktisk. Præstation, hvis de ikke har sniper. Det er stadig en præstation, hvis de ikke har sniper, men det er begge to heavy sniper. Ja, det er rigtigt. Jeg blev snipet. Jeg blev knocked af en autosniper lige i starten. Det er selvfølgelig rigtigt. Ja, nu skal du. Det er fuck. Ja, men... Tak noget våben. Jeg går ned under her. Jeg landte, Kønne, jeg landte i det bedste hus nogensinde. Så ja, du det? Ja, jeg er blevet her. Nej, du er ikke. Du er en bitch. Ja, han har to våben. Selvfølgelig har han to våben. Hvorfor kan jeg ikke skyde ham? Jamen, han begyndte bare pick axe, for han skulle lige noget. Jeg har ikke noget våben, mate. Hvad får du ud af det der? Ah, kom igen. En død. Et HP. Det er jeg ikke. Kønne. Jeg har et HP. Jeg har et HP. Han er skørt. Hvorfor får du altid kombe? Altså, jeg klager ikke over, men... Jeg fik den af ham her i nakket. Okay. Ja. Ej, her er mig også. Hvor er han henne? Sidder han oppe i øvrigt? Ja, jeg står bare high ground og prøver at skyde. Oh, ja. Okay. Jeg skyder mig. Vi døde her. Okay, bare sådan her, Kønne. What? Jeg nåede lige at kigge væk, så er det der. Nå, det er Kønne. Okay, jeg kan en. Fuck, det var mig. Det var min leder. Det er jo ikke. It's all good. Jo, Kønne. No. Fucking gør noget, man. Bliver laseret. Hvor meget? Han er knocked en ude foran. Der kommer hans mate kommer. Nej, ikke. En mere. Det er nogen, der er færdig at fighte her, tror jeg. Oh, jeg vil sgu... Ja, det er en fight. Kommer en rundt om hjørnet nu her? Med mig. Kigger. Nice. Hallo. En kaster en ace. Hvordan? Åh, shit, jeg står på en. Nej, det gør jeg ikke. Han har skjold. En nok. Ja, nice. Hold da bare lige. Kan du bare bygge box? Ja, jeg har ikke mange match. Ja, jeg healer lige. Han er ovenover mig. Oh shit, jeg bliver sgu bag mig. Jeg har ikke været match. Hallo? Der kommer et andet hold. Ja, der er sgu ikke meget at gøre der. Kæft, der er mange. Jeg markerede noget, så var det små skud, så tænkte jeg, nej, det er jo fint altså, så er det nok noget, man kan skyde med. Så er det bare et stort shit over her. Oh my god, den er lander for, oh my god, Cantona. Ui, du har 10 HP. Og du stikker af. Og fuck, der er ikke på mig, okay, yes. Han kombe. Ja, han kom bag mig med en kombe. En der, ja, jeg lander også. Lad os pick action. Jeg tager lige den her. Det er en dårlig idé, Kønne. Han fik et på. Og det er sgu en... Og for det, når jeg har en AK, den ikke rammer ind til skud, men han rammer 3. Han rammer alle sine skud om der. Oh my god. Men jeg tror også, at han tappede. Han gik ikke bare i panik og bare spurgte. Jamen stadigvæk. Oh my god. Jeg har med din podcast, lad mig grine os. Hvad siger du? Jeg har med din podcast, lad mig grine os. Altså lige her. Kunne du høre det? Ja. Det er faktisk... Oj! Cancel! Hvad så? Nå, der er en tilsvendt.
fuck er du gang i, mate? Han dansede lige ude. Jeg havde booket, men jeg dansede ikke. Ej, det er jo helt mærkeligt. Ish. Hvad? Det var altså en spændende strategi. Der er to, der er nogen lige døde her. Ja. Ja, de er lige der. En død. Nice. Prøv den sidste. Nå. Lean up. Oh, det der, det er en trap. Det er det. Yeet! Han... Okay. Upgrade for heavy sniper! Ej, så gik bullet. Skal vi lige over kigge på det loot derovre? Der må være et eller andet. Okay, de har lagt trap og mini. Ja, de står og kigger. Jeg prøver at bait den. Jeg prøver at bait den. Jeg prøver godt. Øj! Ikke balls. Nej, han kilder en gik der. Nå. Jeg er lige sådan af her. Okay. Det gør ondt. Oh shit. Shit, han er der. Oh shit, skyld ind. Ah, han sukker. Han er low. Han er nok. Han er, vent, han pickaxe. Jeg er 1 HP. Vent. Nice. Selvfølgelig er det. At du lige laver en mur det her. Det var ikke mig, der lavede muren. Du har vel sat den på, du kommer ind. Hop, hop. Han er død. Der er en mere. Han har low, den ene. De begge to ikke. Ingen har noget skjold. Det er skadet 15 på... Skadet dem begge to. Åh, oh, ja, nice. Nice, kønne. Jeg kravler op, i boksen. Prøv her. De er så kæmme herovre. Ham den er på turret over noget øst. Det er langt det. Jeg har mange penge. Det gør hun heller ikke. Det gør jeg ikke. Kæft, det var... Der stod nogen nordøst. Godt. Ej, det var dårligt der. Jeg mistede 3 shotgun skud. For at quote en famous lyriker. Stormen kommer. Ja. Jeg ved det, famous lyriker. Faktisk the famousest lyriker in the whole world. The famousest. Is. Yes. And the most feminine. Nej. The most feminine lyric in the world. Det kommer ind på, hvordan, ja, om der er soundport til eller ej. Det er rigtigt. Det kan blive rigtig feminin. Mhm. Dengang du var en noob. Mhm. Det var... Dengang, hvor jeg brugte... hvor mig og min ven, vi fandt en guldvending. Og gerne ville have en guldskar hver, som kostede 500 metal. Nej. Så vi smadrede helt taget. Og fik nok til en guldskar hver, og så døde vi sådan 5 minutter efter. Det er fandme det mest triste af nogen. Ja, det var fandme også rib. Altså, var det sådan... Det var det... Sådan, det var bare en ting, I gjorde. Ja, vi tænkte lige... Ofte. Hvorfor rammer det da ikke? Nej, det var bare lige en gang. Finisher. Det er rigtig veldig timing. Guldskar til dig, kønne. Kæmpe i. Throwback Friday. Ja, det er faktisk perfekt. Det... Ja, det... Du lige loot over, nu kan finde noget våben. Jeg står over øst, inden fodboldskøn. Han kan ikke bygge herude. En nox her, jeg bliver nødt til. Nice. Jeg har ikke noget liv. Nå, det er dig. Åh, Jesus. Nice. Ikke lige... Ja, der er ikke noget at gøre her. Jeg holder bare, den ene står bare og holder i bund. Og de har en combat og en dump shotgun. Yes. Jeg er død. Fuck, jeg er fanden her. Jeg er så fanden. Oh my god, du er irriterende. Ja, yeah, kende. Nu bliver det vildt. Nej, kvinde. Ikke noget med at gemme sig, ikke noget med meme strats. Det her, det er hardcore tryharding. Hardcore tryharding. Okay, med Ovi. Jeg vidste faktisk ikke, der var et bolig op. Valhall! Jeg har en grå tag, hvis det er det. Det er bedre end det. I hvert fald ifølge dig. En pump? Ja. Oh. Det var det, jeg prøvede at sige. Derovre. Lige der. Du kan ikke give for... Nej! Kom der! Jeg kan ikke se derovre. Det. Jeg kan ikke tage det. Det er derovre, hvor den er nu. Og derovre. Oh, fuck, der kommer en her. Han er low. Han er low. Nice, kønne.
Det var godt, jeg ikke poppede den, eller pingede den bedre. Mm-hmm. Så havde du været død. Det er rigtigt. Tak, Muffy. Det var så lidt. Du skal kalde mig Daddy for nu af. Tak, Daddy. Det var så lidt. Og der lige er fejl. Det får lige fejlet over. Det blev også mærkeligt at tænke bag, sådan, what the fuck var det her? Kom over. En ram, falsk godt. Hvorfor arbejder han mig der? Han er inde i min boks. Hvordan kom han ind i min boks? Ganske selvfølgelig lige før. Oh my god. Jeg ved ikke, hvordan han kom ind i min. Åh, jeg er selvfølgelig frustreret lige nu. Nice. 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 Det er det trøste spiser lige nu, Uffe. Ja. Ja. 3 HP. 5 HP. Lad dem købe på. Der ligger med kan du bare bruge kæve. Hvor ligger det hen? Du markerer det selv et andet sted. Nå, det har du ikke brugt. Nope, jeg er sgu ikke derovre. Godt vær, jeg lige hoppe ned i. Okay, jeg har jo kørt bolden. Det tænkte jeg først over bagefter, da jeg var landet. Det kunne faktisk godt have været, at jeg havde været det der. Hvad er det, hvad? Jeg tager det drop i sovel til sig. Jeg tror, jeg er dum at spille så meget op. Bare en tanke. Mener du? Hvad fanden mener jeg dog med det? Du kan da have bare fået en rift til der kommer op. Øj, heavy sniper. Åh, den skød på mig. Så lige skulle ramme mig der, det er selvfølgelig rigtig fedt. Ja, de er den. Det er okay. Jeg slår bare ned. Han er helt i liv. Jeg slår det helt ned. Han er nok. Det er heroisk mest, men det fungerede ikke helt. Nice. Vi skulle lige ramme sådan. Det var min egen skyld på snipet der først, fordi jeg sikkert jeg stillede mig ud i det åbne hoved med det deroppe. Jeg tænkte, det er så selv, man bliver snipet alligevel. Det gør så det. Heldigvis var det ikke ude. Jeg havde fået tanker om at få det airdroppet lige også. Åbenbart. Han er med en heavy, min værste fjende. Der er der en heavy eller en anden? Nej, en anden. Men det er også min værste fjende at have en heavy. Det er det også. Faktisk. Det var en sniper generelt, det blev bare en heavy. Nogle besidder de sådan der? Hvor er det? Og deroppe? Ja, det er der. Jo, der er. Jeg popper ham bare ud nedefra. En knocked. En anden er skrald. Nice. Nice. En er 157. Nice. En er en anden på en turret. Er det ham, der er ramt? Nope. Han er lige ned under ham, der lige brugte en turret. Åh, oh, der er lige... Han er low. Han er meget, meget low, meget low. Hvor er jeg skudt vej? Han bygger bare til Mars, eller hvad? Ja, han er kæmpe low. Åh, oh, jeg bliver ramt. Jeg bliver skudt op. De er begge to low. Ikke nok. Ja, jeg prøver at komme ind i... Bare lidt ramme til en gang, han er. Okay, to gange. Hvor er de der chokes der? Slow. Nice. Han har ramt engang. Han går længere ned. Ja, hans mate er længere ned også. Jeg kan se hans mate, hvis jeg skyder den. Ja. Jeg gerne de fighter. Det må de godt. Jeg vil ikke ramme nogen skud der. Oh shit! Åh, oh, jeg ved ikke hvorfor! Han er low, han er. Nice. Ain't nice. Skal jeg få dig op, okay. Du kan lukke den der, hvis du har. Hilder ham eller noget, det er fint. Ja. De andre er på ham. Hvis du kan komme under, eller herover igennem den der, ja, ned, og så kan du tage den bagfra. Vi lukker en heavy sniper. Der er en tilbage, to tilbage. De prøver at smadre nu. Åh, oh, jeg skal væk. Jeg har ikke... Og jeg har selvfølgelig ikke, jeg skal også nå. Jeg er nødt til at gå ned. Ja, de er begge to inde herinde. Den ene nok. Der er altså rimelig meget damage. Han er først ude nu. Er du ude? Ja. Nice, nice, han falder. Fall. Nice. Nice. Det var skinnet, der gjorde det også, selvom jeg kan overhovedet ikke brugte det til noget som helst. Men sådan er det jo. Det var skinnet. Power of the skin of the power of Nufi.